Man kan vel ikke gøre for, at man er Dante, og rent naturligt læser Dante og Ovid. Moderne popkultur, det er mig noget vandet, og jeg har bedre ting at gøre med min tid. Jeg bruger aftenerne med Proust og alt det andet, og mine morgener med Mozart og Ravel. Skulle jeg have vrøvl, fordi jeg er en smule dannet? Jeg kan jo ikke gøre for det. Kan jeg vel?